Hey. Så er det tid til en unboxing, og i dag skal vi unboxe min julegave, som jeg har fået af mine forældre. En Xbox One. Yes, jeg har aldrig haft en Xbox før, så det er første gang. Der har jeg også. Hvad fuck er der tape på? Det skal lige siges, at jeg har haft en ump. Det er sådan, at jeg ikke bliver hater på. Men så fik jeg pakket den sammen igen, og så tænkte jeg, så skulle vi have lavet en unboxing for jer. Ja, jeg ved ikke lige, hvad den er. Hvad det var? Jeg starter på den lige nu. Den er ikke to dele, kan jeg se her. Den her del, det er den del, hvor man får alt det der pis med, der man får med. Helt sikkert. Ja. Og der er to skønner. Alright. Lad os starte med den her motherfucker af en strømforsyning. Nok den største strømforsyning, jeg nogensinde har set i mit liv. Jeg har en normal hånd. Den er fucking så stor som en hånd. Så vejer den også et ton. Og her har vi strømledningen. Her. HDMI. Og wow. Headsetet. Som er i hvert fald en del bedre end PlayStations, tror jeg. Jeg har ikke prøvet det endnu, så jeg ved det faktisk ikke. Og til sidst, men ikke mindst, controlleren, som er altid sjov at se på. Den er ligger sindssygt godt i hånden. Den ligger ikke lige så godt i hånden som PlayStation. Det vil jeg ikke sige, den gør. Men den ligger næsten lige så godt. Jeg er heller ikke lige så vild med dem her. Så kan jeg bedre lige PlayStation. Men knapperne føles bedre, vil jeg sige. Og til sidst. Krabat. Xboxen. Hold da kæft. Den er fucker stor, mand. Men den er faktisk også sindssygt flot, synes jeg. Den er lidt støv her. Jeg synes faktisk, den er pænere end PlayStation. Jeg kan sgu bedre lide en PlayStation. Udseendemæssigt i hvert fald. Men hold kæft, den er meget større end PlayStation. Og det skulle også godt være, at man skulle have den stående sådan her, faktisk, når den går op. Det er jo fucking en bærbar næsten, mand. Eller undskyld, en computer. Stationær. Fuldstændig valgmiddel. Nå. Men ja. Det er alt for den her unboxing. Kan I have det godt? Hej.